Må jeg komme på? Mor, hvad skal vi have til aftensmad? Boller i kaj? Nej, vi ikke få burger fra McDonald's. Fint. Må vi bestille 2 burger? Altså sko? Kan jeg ikke få noget nyt tøj, mor? I morgen kan du godt. Oh my god, der er for... Det er den tid, det tager. Følg part 20 of den her family.